I denne video vil jeg vise dig, hvordan du udskifter et frontmodul, hvis nu dit frontmodul er defekt, når du har valgt at købe et nyt frontmodul og skal have det skiftet. Robotten står i værkstedet, den skal vi have vendt om. Så har vi 4 skruer, der, dem skal vi have løsnet. Det er en god idé lige at vende knivene indad, så hvis du kommer til at køre hånden op ad dem, så må du ikke alt for meget skade. Derfor også altid have handsker på, når du skiller sådan her, når vi arbejder, når der er kniv på robotten. Sådan der, 4 skruer, så bruger vi en ligekæret skruetrækker kun lige ind, så vi lige kan presse den op og få den fri. Sådan der, løsner vi gummi, dutten, op med den. Så hernede, der vil vi finde kablet, det kan lige lirkes op. Så er der 2 stik frem, som I kan se her, og det er lige at være lidt gently her. Vi skal bare lige have dem, op. De kan godt, ja, den sidder selvfølgelig fast der på den her. Vi har sådan nogle gribearme på stikket. Den skal vi lige presse lidt. Hvis vi kan det. Gå videre. Ja, nu er jeg selvfølgelig af. Det er ikke et problem. Så bare lige en spidstang. Sådan. Så har vi begge stik her. Sådan der ser stikkene ud. Sådan her ser frontmodulet ud. Det er så et helt nyt frontmodul, så den her fejler ingenting. Så du tager det nye frontmodul, sætter det på. Stikkene kan kun sidde på en måde. Der. Så skal vi have kabel, stik og ledninger ned igen. Og det kan godt lige være lidt mørkearbejde, der må man lige tage det lidt gelente, og ikke bare trykke til på det. Vi skal have begge stik derned, og man kan lige bruge en lille ligekæret skruetrækker til at guide det hele lidt, så vi kan få det presset ned igen. Jeg tror, vi er tæt på at have den nu. Sådan der. Prop den ned. Sådan der. Så for de her metalnogen, de er presset helt ind. Så sætter vi den på. Sætter den ned. Stille og roligt. Så vil jeg gerne have den på i højre side først i bunden. Sådan. Og prøver vi lige sådan side. Sådan der. 2 klik. Vi hører det. Det er det, vi gerne vil høre. Så tager vi de 4 skruer igen. Har vi der. Sætter dem på igen. Sådan der. Sådan der. 2 skruer tilbage. Så inden vi går videre nu, så tjekker vi lige, at klapperne de sidder rigtigt. At de sidder rigtigt og kan flytte sig. Sådan der. Så skal vi have gummimanchetten. Så skal vi have presset den ned igen, så det hele det bliver tæt igen, så der ikke kommer vand ind i robotten. Og det er også lige stille og roligt at trykke den ned. Så vi kan se, at den slutter helt tæt til, at vi kommer ned ind. Sådan der. Så var det frontmodul skiftet.